Det her tager en evighed. Der gik op på 400 igen. Jeg synes måske ikke, det tager så lang tid, men jeg har siddet her i snart 2 minutter allerede. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til. I kan selvfølgelig bare springe derover ind til herinde. Gør det her kommer til en virkelig fan evighed. Nu håber jeg ikke, den kommer lige op. Ikke sådan en bænk i gang, så jeg bliver ikke sat ind uden noget, min båd, som jeg ikke vil have. Come on. Der er sjovt, når man tænker, når man springer over ting i videoer. Og så YouTuberen, eller hvem der er, der lavet den, sidder bagved her og ikke gør noget, fordi han ikke kan lave det hurtigere, fordi det er den, der på videoen. Kom nu. Endelig. Jeg har en dårlig fornemmelse. Ah, nej, jeg er ikke med. Jeg er i lobbyen. Ja. Hvad sker der? Det er en person. Det ved jeg ikke. Den person fik han da ikke. Ja, den person fik han. Det gør jeg. Har han ikke set det der? Hvad har han gang i? Hvor? Foran den nede, oh my god. Det havde jeg ikke set. Det er ret dumt. Det der med, oh, Gatsby, du lækker. Hvad der? Der ligger Titanic! Okay, den er helt lækker. Men det er helt spildt. Tror jeg selv personen her. Fordi det virker også fint lige nu. Hvorfor er der en, der kan tage Roblox med to X'er? Det ham her? Eller er der hende? Nej, jeg tror, fint det må være hende. Så før, for det lyder ligesom pigenavn det andet der. Jeg tror, at det er den, der ikke har noget. Han fik ham ikke. Oh, der fik han noget. Eller den ene. Var der to der? Men han så ikke den ved øen, så. Nej. Jo, der! Fik han ham stadig ikke? Han er godt nok god til at undvige. Ah, Shaka skal være. Den er okay, hej så. Hvorfor er mit kamera her? Oh my god. Sådan der. Sådan der. Just, hvorfor ikke? Og så blev det selvfølgelig nat. Det blev selvfølgelig nat. Og har han er? Den der person, som jeg kan huske navnet på. Nu er den nemlig så godt lavet. Hvor var det som sidste gang? Og der er ingen, der er en vej der. Virkelig? Der er ingen, der er en vej der. Det er over, der skal over. Hvor er det der? Hvis det er en, der er en vej, men her er der ingen, der er en vej der. Alle tager der samme ud. Jeg kan ikke vide, der prøver at skrive. Det er da Shark Hill, det er anderledes ud. Okay. Jeg kan ikke se noget, mand. Sådan der. Nå, det er ham der Roblox-fyren. Sådan en anden sidste gang. Der har en. Hold, så er der en bøje. Skal jeg ikke, sådan der. Det er så svært at se noget, seriøst. Både for hegn og for os. Hvis der har hegn, noget, den kan følge efter. Det har vi ikke. Vi skal bare prøve ikke at blive spist. Vi skal bare undgå at blive spist i is, men det er jo det, vi skal. Hvorfor kan jeg ikke se så langt? Jeg tænkte sikkert, at nu kan det snart komme. Nej, det er døde.
Tesla er ikke droppet endnu. Det gør den sikkert, når vi er omkring 130 sekunder. Så man tror til at, så man tid til at finde den og dykke ned. Fordi det er ikke alt, man, alt for noget at dykke her. Jeg er overrasket over, at ingen af vores både kendte. Okay, jeg ved ikke, hvad hans både kendte. Men jeg er overrasket over, at min båd ikke kendte noget af det. Vi skal ikke direkte ind i hinanden. Hvis hoverboard kendte noget, ikke? Hvis hoverboard var så stor i virkeligheden. Det ville være imponerende, hvis hoverboard var så stor her i virkeligheden, så man kunne køre i den direkte. Jeg tror ikke, der findes. Jeg tror ikke, der findes. Det kunne selvfølgelig godt være. Jeg er ikke så... Jeg har ikke set her endnu, jeg er på afdelingen. Ja, jo der. Nu er den chest snart droppet. Den tror jeg faktisk vil lyse op meget godt. Der blev skudt. Hvor er chesten ikke blevet droppet endnu? Ah, der. Her er chesten. Lige her. Det bliver vist sjovt. Jeg vil lige se, om de rent faktisk klarer den. Ja, ah, jo. Jeg gør noget ved den. Du kan se meget bedre. Hvor har jeg hende? Jeg har slet ikke set hegn i hele runden. Det skulle lige en gang til. Der er endnu en, der døde. Vi er stadig ikke dukket op. Jeg vil sige, hvad der har taget dem. Det kan jo så slet ikke sige, at han plejer altid mindst at se den en gang. Nå, der er den. Jeg må heller ikke. Jeg skal ikke drikke mig lige på sekunder. Jeg vil bare køre lige ud. Der er til tre der. Tag op. Jeg kan blive kædet, jeg er ikke sikker endnu. Jeg klarer det. Jeg er i tre der rundt. Jeg er effektiv hejtæller. Så det vil give mig en god ting. Nej, sådan der. Åh, oh, det tog mig op. Oh my god. Den der person. Det er det eneste, jeg nogensinde har købt. Den der, og så selvfølgelig en haj. Og så lige den der bazooka, jeg har. Det er det eneste, jeg nogensinde har købt. Jeg finder ikke rigtig trang til at købe andet. Jeg kunne selvfølgelig godt købe en bedre båd. Så jeg vil være hurtigere end flere hajer. Ah, oops, det er shucks. Oops. Den der, den er rigtig god i speed. Men den er ikke så god i dirigering, desværre. Det her delativ, det ved de, ved ikke, hvad det er. Handling er den også ret god i. Jeg tror, at da jeg købte hos ham, der mistede jeg ikke de hejtænder, jeg havde. Det er så underligt, at jeg ikke mistede dem. Gør lige noget for en sikkerheds skyld. Hvorfor kan vi ikke se nogen hej? Hvorfor kunne vi ikke se nogen hej?
Hvorfor kunne vi ikke se nogen her? Ah, jeg kan fuldstændig forkert regne af det. Der. Hvorfor kunne vi ikke se hegn? Der er en døde. Det er en vand. What? Vampyr vand. Der er der også noget. Hvem der skyder det? De står op på hegn. Hvem er det, der skyder? Åh, det skal lidt hegn. Vi har med at gøre. Hvor hurtig er den? Den er ikke så hurtig igen. Er den hurtigere end mig? Det er jo sådan næste mig. Det er lidt snydt skelet, det der mindre man kan skyde på. Fordi det er kun et skelet. Jeg er ikke så glad for at skyde efter hegn. Det så jeg ikke komme. Hallo? Hey, der er kun et skelet. Man kan ikke komme lige så meget. Den er der også noget at finde. Der er rød øje. Jeg kan lige, hvis man nu lige skulle være logikeren her, faktisk, hvis man lige skulle være det der videnskabsmand, der gør alting kedeligt, så vil det, så vil jeg have et finger her væk. Og den tale også. Det eneste, man tilbage vil være dens tænder og dens rygknogle her. Sådan er det god. Og det er, oh my god. Hvad den person lige forestiller sig. Indtil dagen. Så er det så, at han har været ved åbent sidst her. Så er det så lige på sin båd. Det er det! Skyd hajen! Han kan finde, kom og skyd den! Han vil stoppe af vejrringen. Skyd den hej! Spiller han FK? Ja, det gør han. Jeg kan lide det billede. Det sker ikke til påske. Det er rigtigt, det billede. Cookie knack. Kan det næste rum? Julegaming. Okay, her var det en chok. Så lagt man sig. Hvad står der på det her billede? Jeg kan ikke læse det. Se. Der står Ghost the Hunter. Det er alle sharkspil. Shark point. Nu når jeg tænker over, der var faktisk et sharkspil, et andet et, jeg kan huske, der mindede om Sharkbite, og det var ikke Sharkbite beta-versionen. Det var ikke det. Beta-versionen til alt, der har ikke undret sig, at vores folk kommer med nye ting. Altså, der var vores første Titanic på en kontrol. Der var jo den der, hvad hedder det, det var sådan et andet spil. Og der var også kunne forskellige både og sådan noget. Der var en båd, der havde en hej, et her, et hejbur. Skelethegn. Hvorfor skal du den igen?
Jeg har idéen, at folk kommer til at købe skade her, fordi de synes, den er sej. Hvad? Ej, det er snyd! Han var også her i før! Jeg ikke chance, at hun bliver valgt igen. Det er ikke bare en anden, der har skelettegn. Det er præcis den samme person. Ja, han har tre hejer med sig. To andre hejer med sig. Der har han en hej mere. Jeg har en mere. Der er en, der hedder Fra. Jeg ved ikke, om det betyder noget på engelsk. Åh! Det er så på. Jeg er ikke død nu. Det ved jeg. Nå. Jeg tror, at jeg kan hjælpe. Fæk ham! Tror jeg nok. Ja, jeg tænker 5 hejser. Der er ikke meget. Mange er vi? En, så var jeg igen. Fæk ham. Ja, det var mig, der fik den. Jeg fik den sidste. Så tager vi alle hejerne. Tja, god hej! Men det var snyd, hvordan kunne blive hej 2 gange i træk? Oh. Det er ikke gået galt. Det er ret muligt mig at blive nu. Igen? Det er den samme runde 2 gange i træk. Så jeg ligger sådan her igen. Jamen det er Åh, det er mig, der er med. Hej. Yay! Mig, der bliver hej. Yay. Det er noget godt, jeg får ikke alle hejtænder for mig selv, fordi der kommer flere hejer og flere jeg dræber. Men jeg må prøve sådan her. Kom nu. Let me come out. Hope you're ready. No one will survive this round. Men det er der ikke en anden. Den her runde, den er sikkert ingen overlevet. Så er ikke noget, der er noget andet, så samles. Okay, lad os se. Her har vi nogen. Du der, du skal være den første. Du er ligesom Titanic. Sådan kød. Fik de to hejer. Åh. Der er nogen, der falder i vandet. Og der er søn. Der er en flyvende hollænder, som siger, det hedder. Galt skib sejler ud, ikke? Og det er det. Det lader jeg til de andre hajer over. Om at opklare. To igen. Der er der en. Nej, det er svært. Ah, der er en eller anden her et sted. Nej, der er en tilbage. Det må ikke være der længere. Hvor kan...
Herredsdom? Er den sidste herredsdom? Hey, det er min opgave at dræbe ham. Jeg er den originale hej. Hvad er det, der hele tiden eksploderer her? Der! Så ham! Der så ud af ham. Der fik ham. Se, selvom jeg ikke var den eneste hej, så var jeg faktisk den, der dræbte mest. Det der. Selvom jeg ikke var den eneste hej, så tror jeg, at den der dræbte flest. Jeg fik bare de der to ult. Og så fik jeg bare den flyvende, alle på den flyvende holde, jeg tror jeg faktisk. Og det var bare en, så fik jeg lige nogen. Og to andre både fik jeg også. Det er det. Det der. Er der flere bord? Nej, jeg lader ikke med det. Jeg lader ikke, om der har jeg over det, om der er en tilbage der. Jeg gider ikke bruge min tid på det. Der er så jeg der derude. Det er dejligt, hvis jeg også lige kunne få en runde for mig selv. Jeg vil chest. Hej, hej, chest. Er der blevet rundt indtil videre? Noget mere er jeg faktisk næsten godt der i sådan noget mere runde, hvor det også var det. Jeg døde, jeg dræbte alle, bortset fra to personer. Alle af de andre var der over nybegyndere med rejer. Fordi altså, jeg dræbte alle, bortset fra to af personerne. Ja, han havde tænkt sig. Side stunt. Oh shit. Mange tak. Ja, jeg kan ikke blive min stol lavet noget. Ja, det ene for mit håb, hvor det er fuldstændig udmærket. Kan jeg egentlig ikke gå ned under her så? Oh shit, nej det kan jeg ikke. De vil have, at man ikke skal gå rundt på sin bagdele. Det vil være uretfærdigt. Okay, den her bagdel virker meget sikker. Nej, nej. Nå, på vej. Den der skyder, hvad end det er for kraftfuld. Jeg har ikke tænkt at skyde efter egen. Det var måske for dens skudt. Jeg føler mig som fyr mæk. Det er noget, der er spurgt, der kendte i filmen. Jeg føler mig færdig efter de personer. Nå, der er blevet Justin droppet lige ned ad perfekt timing. Jeg kan ikke se Justin. Behind you. Perfekt timing. Jeg føler mig virkelig, hvor det er. De der spurgt blev vendt om, da den anden mikrofon, der spiste den mikrofon, de havde taget med ombord. Vi kommer op og sidder i sig selv, for så er vi virkelig bare stå der og vente, hvis man kan se hej til nogen dommer. Det er en Titanic-runde, det er faktisk det, der er. Der var også med en dobbeltjakke, så er alle på grund af runde, men Titanic, den er jeg helt sikker. Jeg tror ikke, at jeg har lavet sjakken i Titanic-runden. Måske en gang. Der bliver valgt to hajer.
Det problemet ved deres rygfinnen. De kan godt lige være lige under vandet. Men det kan de jo ikke, fordi det ved, du er, når vi kan se din finne. Det er sjovt, det der fordel, nu sådan noget. Den har ingen rygfinne. Den kan godt blive lige under vandet og blive opdaget, når den er på vej. Fordi den ikke har ingen rygfinne. Jeg kan sige, hvordan fik Heimer egentlig ikke første gang, der angreb en hoverboard? Det kan jeg godt vide. Nå, nej. Det betyder... Der har vi hegn. Der. Kan hun dø? Ja, hun døde. Jeg kan lige... Det registrerer den også. Når hegn dør efter runden, jeg kan lige... Når jeg spiller, så registrerer det. Skriver den her bunke. Kan jeg godt lide, den registrerer. Hegn! Nå, det ikke har nogen betydning længere. Det er ikke nogen betydning for. Nej, du, ja tak, det ved vi. Den klarede ikke. Det ved alle, der er døde. Jeg kan egentlig godt lide det her spil. Det er lavet på en måde, som de har en ting, som jeg synes, i hvert fald, som ingen andre spil har. De har kombineret lobby og baner. Der er ret mange spil. Epic Minigames, jeg tager kun lige de to, fordi det er en ting, jeg lige kan komme på. Der er lobby og bane to forskellige ting. Der er det ikke Sharkbite. Det er rigtig mange spil. Der er det lobby og bane to forskellige ting. Når man spiller den slags spil. Men det er det ikke her. Der er lobby og bane en ting. Man kan bare ikke komme hen til hinanden, på grund af, at der er noget synlig mur. Nå, knibe er den lille kritik. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal stå. Og så bliver det selvfølgelig nat. Selvfølgelig bliver det nat. Klap fast. Hvad fanden har jeg det? Reef Shark. Jeg har sådan stadig en god mellem shark. Så skulle tage den der. Den er faktisk ret god. Åh, det, what, der er blevet en hammer her i speed. Go shark it. Jeg synes, at jeg ikke kigger på tilbudet. Så det er nok fint. Og her på enden, jeg kan komme ind til den anden. Eller ind til øen. Det ville også være uretfærdigt, at du kom hen til en ø. Så ville hegn jo ikke kunne fat i den. Men mindre hegn, du kommer på øerne. Det minder om et andet spil. Hvad var det? Jeg kan ikke huske det. Det var, hvor man var et eller andet vampyr. Man kunne godt bevæge sig på landet. Altså, man væltede selvfølgelig bare rundt. Men man kunne godt komme op på landet. Og hvad var det nu for et spil? Jeg kan ikke huske det. Det var da noget mega sjovt spil. Ah, hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det handlede? Hvad det spil var? Jeg kan også ud af kontekst, at jeg skulle fortælle, det der andet har jeg spillet. Hvis man overlevede, fik man 2 point. Hvis man dræbte hegn, fik alle 3 point. Og man skulle dræbe hegn ved at skyde den i noget gul, den havde i munden. Man kunne ikke bare skyde den hvor som helst. Det spillede lækker lidt, eller hvad var mig? Oh my god. Mig og ham er den eneste, der er tilbage. Hvordan kan hegn være så god? Det er bare en reef shark. Har ingen af dem både, der er hurtige nok? Jeg synes, hvorfor kører jeg så ekstremt langsomt? Jeg synes, jeg kører ekstremt langsomt. Nu er jeg den eneste, der er tilbage. Det er på grund af runde, hvor det var Ghost Jack.
Og jeg har bare den eneste, der betyder det. Og det sjove var, jeg så aldrig hegn. Der har vi hegn, men jeg døde ikke. Ja, der døde jeg. Flot klaret, hej. Flot klaret. What? Jeg kan se sådan Lea hedder hun. Lea. Jeg synes, jeg har før. Nå, ja, det er han for. Og så er det selvfølgelig, at det er ligesom sådan en hollænder. Og galt, hvad har hegn, de har haft gang i her? Der er der kommer hele tiden. Jeg har chancen for at blive hej igen. Det har man egentlig altid. Det var jeg engang mødte, hvis de er to. Nej, det var det andet spil. Men der blev valgt to gange efter hinanden. Den anden gang videre havde jeg 3%. Men jeg blev valgt, det viser. Man kan altid blive valgt. Nu er der nogle landvejder. Sara, jeg ved, hvilken hej hun er. Okay. Hej nær. Reef Shark. Godt. Så sådan er det normalt kunne overleve ret nemt i en normal hajrunde. Det her er ikke en normal hajrunde. Eller der var faktisk en runde, hvor jeg bare lod hajen dræbe mig, fordi jeg ville have nogle hajtænder. Så var hajen dræbe mig. Jeg ledte faktisk i det var, så dræbte mig så. Nej tak. Vi kunne få en masse hej til noget af det. Men så bliver det vores, kan jeg se, hvor mange survivors der tilbage. Jeg vil gerne vide, når jeg bliver dræbt, hvis jeg altså ikke bliver dræbt som sidste. Men jeg har set tre hejer, som vi ved. Og der er to, der døde. Der er endnu en. Ja, men Survivor er ligesom ved at blive lukket ned, fordi der ikke er så mange Survivors igen. Der er endnu en. Ja, der var godt et liv indtil videre. Og der har været den sidste liv her. Det er en kamp. Åh, nej. Der kommer en hej af den her drukner. Og der er nogen, der også har Ghost Shark. Hvor den sidste? Der er den sidste. Det var noget af en kamp, vi har haft.